Hej og velkommen til den her video. Vi er nu på vej til julefrokost ude hos vores datter Simone. Kan jeg sige hej? Hej. På vej til storsøster Simone, ikke? Ja. Så kommer alle jeres søskende. Vi bliver alle mors 6 børn og samlet, ikke? Det bliver så hyggeligt. Og Holly kommer også, og Mason, vores børnebørn, så vi bliver lidt flere end vi var i juleaften, fordi at Simone og Martin holder det. Så vi skal udveksle. Der er et lille barn dernede. Så vi skal udveksle julegaver i dag. Jeg elsker, at vi bor her ved vandet. Jeg synes, der er så skønt at bo her ved Roskilde Fjord. Og alle er ude og gå tur i dag, og mange kunne vi se på vores vej, skulle til julefrokost i dag, eller var på vej til julefrokost. Der er i hvert fald rigtig meget gang i den alle vejen med folk, der pakker bil og skal afsted. Og hvad sker der for sneen? Hvor er den henne? Sneen? Ja. Ah, den er altså ikke... Den kommer. Den kommer, når vi er ved forår, så kommer sneen. Det er vejrudsigten, at 2019 har været det vådeste år. Næsten. Der mangler 1 mm, så har det været det vådeste år siden DMI startede med at måle nedbør. Okay. Altså både sne og regn. Ja. Nå. Ved du hvad, vinteren er først lige begyndt. Vi kan sagtens nå for sne, men det er nu hyggeligst i december med sne. Sådan er det. Hej Nadja! Hej. Så ser det godt ud. Ej, hvor er der fint. Jeg skal lige se Sofie Simones fine bord. Ej, her skal vi sidde og hygge, og de er i fuld gang. Her skal vi sidde og hygge med god mad, og det kan være, at vi skal putte vores julegave under træet, Thomas. Ja, det kan vi gøre. Er du kommet op til morfar? Er du kommet op til morfar? Amalie, det kan være, du kan spørge Martin. De har sat deres lader til de der i heroppe. Thomas. Mason? Han driller. Jamen, jeg tror, han leger med døren. Han driller. Mason, kom ud til mormor og morfar, kom. Mason? Nå, ja, det er godt. Mason, hvad laver du? Han er meget morfar dårlig. Ja. Hva? Er du meget morfar dårlig? Ja, det er du. Det er du. Hej, smukke Simone. Har du skiftet tøj? Jeg så dig i din kimi nu. Er det ikke sødt, det fik han af Bente? Jo, det er så sødt, Michelle, det tøj. Han er så cute. Han er virkelig cute. Skal mormor tage dig? Kunne du godt stille? Skal mormor tage dig? Michelle, vil du ikke også tage et billede med? Thomas, tror du, vi skal sætte vores gave under træet, tænker jeg lidt? Ja, Malafia, vil I være med til at putte vores gave under træet? Nå, undskyld. Spiller I? Slikker du. Jeg har taget hvert indgave med til Simone i stedet for en blomst. Og jeg ved, det er noget, hun er helt vild med. Så jeg er lidt spændt på, når hun åbner det. Om ikke det er bedre end en blomst, det tror jeg, det er. Det ser så godt ud. Jeg tror, der er Sofia, der gerne vil sidde der. Hej. Så starter vi. Rigtig julefrokost. Så lækker Simone. Ej, men det er så delicious. Ja, det er helt vildt sjovt. Det er delicious. Simone, du skal også åbne din hvert indgave. Ja. En blok, Simone. Ej, I kan dele det, kan jeg starte. Ej, jeg håbede det. Kan du se, hvad der sker? Er det den, vi...
Ja, I snakkede om, at jeg kom til at udlægge den ene, men jeg var så cool. Den var tom i det ene vindue. Det var så lidt. Var det ikke bedre end en blomst? Jo, det vil jeg altså rigtig glæde. Det var så lidt. Det var så lidt. Ej, det er vi altså glade for. Om jeg lyttede, hvad du sagde, så tænker jeg, ej, nu skynder jeg mig at bestille en, inden det er udsolgt. Ej, det er fordi, vi har lige fået den, og så har vi jo altid med vindue åbent der, så har vi ikke tænkt over. Så tænkte vi ikke over, da vi åbnede døren. Der er gennemtræk. Der var gennemtræk, og så har den. Ja, vi har altså lige fået en. Kan du se noget salt til Sofia, vi har salt? Ja, vi har kun lige selv salt og peber, så det håber jeg. Mal, jeg kan ikke forstå, at du kan spise citron. Men nu sender jeg ikke med videre. Nå, nu er jeg spændt på, hvad du siger til den, Simone. Det har jeg nemlig også lige købt til mig selv. Tak. Ja. Altså, skal jeg regne? Ja. Ja. Er det ikke sød? Ej, hvor er det sød. Er det skål? Ja, altså, jeg bruger dem til fyrfærdslys. Ja, ja. Men nogen bruger dem også bare til hårlistikker, eller hvis man lige har nogle nøgler eller noget om træen. Ja, hvor er de altså søde. Det var altså lidt. Men den kan man vel have hele året? Ja, den ene har jeg jo købt til vitaminpiller, jeg deler ud i sådan en lille en. Og så den anden har jeg til fyrfærdslys. Ej, hvor er det altså fint. Tusind tak. Selv tak. Det var altså det, jeg ønsker mig. Jeg tror, børnene skal være lærmest. Så er der frikadeller og lave på stang. Ej, du er ikke lige at brænde i hverdag, ikke? Jo, jeg sætter den bare. Det er sjovt, at jeg mærker det, ikke? Jeg står bare. Hvor er hovedet? Hvor, Simone, jeg har altså min ned under. Er det okay? Det er helt fint. Jeg tror også, jeg har lagt den ud. Hold da op med bacon herovre. Ja, det er. Ej, Simone. Der er masser af mad. Det er helt vildt. Jeg vil så også sige, at bagefter har vi altså kun købt nogle chips og noget. Ah, men det er så fint. Så er det ikke så meget. Der er rigeligt. Det er så fint. Der er flæskesteg, og så er der leverpostej, frikadeller og bacon i hver ende. Så er der noget skinkesalat. Og så er der alt det der før. Og fiskefilet. Ja. Og I må bare sige, for vi har flere citroner derude, og vi har mere toastbrød derude også. Sådan noget. Det er så fint. Telefon. Ja. Nadia, lægger du min julegave under træet? Nadia, jeg har da... Det er da ikke den, Nadia. Skal jeg spille? Hvad er det for noget, du har med der? Åh, jeg har altså flere julesække med. Thomas har sat dig ind, Nadia. Ja. Pille. Ja, 4-5 stykker. Skal jeg spille? Det er ikke. Okay. Kan du tage den ikke med smidt? Der er faktisk kold. Vil du vente til den er kold mere? Ej, den er kold. Nej, den er kold. Den er kold, godt. Nå. Kan vi have den godt for lige igen? Jule. Hvor du har fint. Tak. Hvordan gjorde du det her egentlig? Skal du have noget med dig? Ja. Her, tak. Bare en bulle. Hvordan skriver du det? Hvor sødt er der nu, det. Ja, har jeg noget valg? Nej. Hvad er det? Det var jeg sgu da ikke for. Det er Mads' racerbil, han har glemt hos. Ja. Ej, jeg havde faktisk en drøm om Amalie til 4 hold. Jeg ved ikke, jeg passede. Men du blev syg, så du brækkede dig lidt. Men du var mand. Du havde hentet en kogebog. Du havde hentet en kogebog om natten. Og det er sådan, at du havde en ny, og så brækkede du. Og så skulle jeg bære alle tre børn. Og så der jeg vågnet, så jeg tror, jeg havde... Drop, de var yngre, end de var også. Jeg skal lidt ikke så små mere. Godt, det ikke var dig, der brækker dig. Der er også faktisk køler. Det er altså bare nogle små gaver, ikke? Så er det jo ikke igen, hva'? Ej, kan jeg sige tak? Jeg ved, så er der helt stille. Det tror jeg ikke, Simone. Nå, det. Dem kender jeg godt. Den har jeg. Jeg har fået to. Nu har jeg tre. Er det rigtigt? Nej, hvad er det for noget fint noget? Tak. Vi er så sjove. Hvad er? Mig og Michelle havde det virkelig sjovt. Og så vokser de op med håret, så det er nogen, man skal... Altså, I skal vente på hjemme. Ej, hvor sødt, kan I sige tak? Michelle synes, det var rigtig sjovt, dengang holdet lavede de to, hun havde.
Nå, og så er det en lille sidste gave, ikke? Sådan en har vi da ikke prøvet for mig. Ej, tak Simone, det var sødt. Så vokser de op med sådan noget farve hår eller sådan noget. Og det er den sidste gave for mig og Martin. Ej, hvad er det sødt. Det er spændende. Det kender jeg slet ikke. Hvad er det for skat? Ej, jeg tror, det er LOL. Undskyld. Nej, jeg siger ikke noget. Vi ved det ikke. Jeg kunne ikke se. Vi ved det ikke. Ej, kan jeg kan I sige tak? Nå, det var sødt. Må jeg se, Malle? Ja, jeg råbte en kammer, ikke? Nå, jeg håber, at det var okay. Det var lidt mindre. Det var fine gaver. Fine gaver. Tak. Jeg tror ikke, at du har kysset mig. Og du har heller ikke. Og du har heller ikke. Nej, Så er der gave til os, til mor, svigermor, papfar og svigerfar, fra Simone og Martin. Ej, hvad er den fin, sådan en lille... Ja, det er, hvad du kan åbne der. Det kan gøre. Så er det lille... Ja, det er også rigtig praktisk. Jeg kan bare næsten ikke se noget herovre. Nej, hvad har vi fået? Et lille brev. Nå, det skal vi måske ikke lige læse højt. Det er måske personligt. Det må du selv finde ud af. Nej, hvad står der? Ej, luksusbrunch for to personer. Ej, hvor er du sød. Ej, lad være I søde. Det vil vi glæde os til. Ej, det var en god gave. Tusind tak. Det kan man ikke få nok af, brunch at gå og spise. Altså, det er dejligt. Det er skønt. Ej, tak skal I have. Ja, tusind tak. Vi får lige krammer til sidst, ikke? Ja, det er fint. Så er der også her til mor og svigermor, Thomas og papfar og svigerfar. Nej. Var du Jeppe? Jeg hjælper. Spændende, hva'? Vi vender den lige op. Hvor spændende, Simone og Martin. Jeg tror, det er rammen, eller sådan måske. Ej, det er det. Ej, Thomas. Ej, nu sker det lidt. Må jeg se. Ej, hvor er det fint. Ej, der står home. Det skal vente op, skal jeg. Tror simpelthen... Nej, det skal man ikke. Sådan. Ej, hvor er det fint. Ej, hvor er det sødt. Så er der billedet. Ej, hvor er den flot. Ej, så er det jer, der er små. Og så er der, hvem er det? Er det Holly? Og Mason. Holly og Mason. Nå, har det Mason? Ja. Ej, hvor er det cute. Så er vi der alle sammen. Ja. Ej, tusind tak. Hvor er det fint. Ja, selvfølgelig tak. Tusind tak, Simone og Martin. Ja, jeg skal jo sørge for det, Brød. Nej. Det kan godt være, at Simone bliver mere glad for din gave, end du gør. Ja, men det er super, jeg skulle lige til at sige. Det kan være, at Simone bliver mere glad for gaven, end Martin gør. Ej, det gør jeg. Ej, det gør jeg. Det er bare æggebær. Ej, du spiser æggebær, mor. Ja, de er så hyggelige, de æggebær. Hvor er de flotte. Ja.
Ej, det var sgu da en god gave. Man kan altid købe flere af dem. Det var så let. Du skal lige åbne din kuvert også, Martin. Ej. Nå, glæde så er der julekort her. Åh, oh, ja. Hold da. Ej, hvor er det virkelig. Ja, så kan I se, købe noget til januar også. Jamen, vi skal også til England. Nå, ja. Det var så let. Det var så let. Det er svært at finde på noget, jo. Det var så let. Jeg synes, at jeg går ind til Pjenne. Nå, ej, det er altså alt for meget. Ej, de er så cute. Ja, er de cute? Jeg synes også, de er søde. Kan man have salt ved siden af? Ja, ja. Martin, han også spiser jo æg hver morgen. Jamen, jeg elsker også altså blødkogte æg. Jeg spiser også æg, men Martin spiser hver morgen. Ja, vi glæder os også til nytår med jer. Nå, det var godt. Det går vi også med jer. Ej, den ser da lækker ud, den. Ej, det er lige højhals. Det er lige mig. Ja, du kan godt lide nogle af de der højhals. Jeg synes faktisk, man er rigtig lækker sweater. Så lækker. Tusind tak. Det var så let. Ej, hvor er de fede, mor. Ja, jeg håber, du kan lide dem. Det kan jeg så godt lide dem med snibbold på. Jeg synes, de er så søde. Og lave hun skrev om skostørrelse. Ja. Ej, de er så fede. Det var godt. Ej, tusind tak. Det var så let. Hvad fik du? Sokker. Nå, det kan man altid bruge. Man kan altså altid bruge sokker på mig. Det er mega gode. Jeg synes, at de virker virkelig lidt. Virkelig lidt. Det var sødt af mormor og morfar. Ja, det var i hvert fald sødt. Ja. Ej, hvor er det fint. Må jeg se, hvad det hedder? Ej, det er det, jeg også har. Det er så sødt, det træ, Simone. Det er det, jeg har hjemme i entréen. Ej, må lige skrive glas. Tak til dem. Ah, det er så sødt. Jeg elsker det træ. Er det rigtigt, Thomas? Nå. Vi har det ude i entréen. Nå, skal vi... Ej, det er sødt af dem. Skal vi holde... Så er vi klar til banko. Og... Nå, okay. Du bestemmer selv, du er pusseløs nu. Okay, Simone, laver du det? Det er sådan, jeg danser for meget til. Ej, okay. Jamen, det er du altså også god til. Vi har fået kælder her. Ej, det er altså bare en joke, Simone. Hun kravler om på gulvet. Ej, det er snydt, vi har en elevator. Ej, jeg skal lige prøve lige at tænde. Jeg vil vise Nadia, hvad du kan danse for Martin. Nadia har set, hvad jeg kan danse. Hold da op. Hvor du lærte det her, Simone? Den kender Nadia fra byen, er det ikke rigtigt? Ja. Ej. Det har vist videoen til Martin. Han synes, det var flot. Ja. Jeg gad også godt kunne danse. Jeg overvejer faktisk, Nadia, at vi skal melde os til et eller andet en gang om ugen. Ej, vil kan... du være bare, Nadia, vi så, vi burde gøre alle sammen? Nej. Nu ved jeg faktisk ikke, om jeg er hjemme i den video. Jeg gad rigtig godt at kunne danse, faktisk. Ron Rice kommer jo på... Soho til marts. Ej, vores. Men, det er også, men det er inden diskoteket åbner, så du kan bestille billetter, og så kan du købe mere ugenmad. Åh, no. Hvor hyggeligt. Så det er inden byen starter. Ja. Så er det så. Ej, det kunne altså være en god idé, lige at hilse på ham, ikke? Ja. Det er sådan noget meget intim, ikke? Men dem har han jo også flere af omkring i landet, men det er jo rasende, det er noget, der er tæt på os. Ja, ja. Så det kunne have været så fedt at prøve. Ja. Kan du danse, Michelle? Ja, faktisk. Ja, okay, tak. Er det ikke rigtigt, at jeg er god til at danse? Jo, for søren. Og se, Simon, kom så. Det er bare tid. Ej, du vil gøre det. Er det ikke rigtigt? Jo, jo. Og se, kom så. Jeg tror altså ikke lige, det er bare tid. Simone. Er du danser rigtig godt? Altså, jeg tror jeg snart, børnene er klar til, at vi spiller banko i dag. Jeg er klar. Hvad er det, hun vinder hele tiden? Ja, det er derfor, jeg er klar. Også dig, Michelle, jeg synes dig. Det er jo faktisk alt, der peber. Så er det godt, jeg er held i kærlighed. Ja, jeg er faktisk alt, der peber. Jeg har ikke noget salt, der peber. Jamen, det var det. Nå. Jeg mener faktisk, at jeg har alt, der peber. Så var det godt, du vandt det. Jeg har ikke engang salt og peber. Nå, men det kan du købe, Michelle. Ej, Simone. Det er dårligt. Så spiller vi banko igen. Du har lige passet på Mæsser. Mæsser? Åh, hvor han hoster. Kom, Mæsser, nå til morfar. Jeg har også lige været forkølet. Ja, jeg har godt hørt det. Ja. Er det bedst at puste mod det. Man ved aldrig, når man ser med ryggen til. Man ved aldrig, når man ser med ryggen til. Nej. Om de lige pludselig brænder ned. Jeg sagde også, at de var i gang med at lave mad, så fik Stine ansvaret for at løje med dem. Er det ikke? Om jeg er altid meget i med lys og børn og sådan noget. Man skal virkelig passe på.
Nå. I tager altså også bare øl, jeg har også rødvin. Jamen, jeg har det fint med Cola Zero. Det er fint for mig. Nå, nu skal vi op og spille videre, skal Nå, vi skal op og spille videre, men tak fordi I er med på den her video. Håber også, I har en rigtig dejlig anden juledag.